Så har vi vores Nicholas Shepherd fra 1918. Den tilhører Kullebygdens Landbrugsmuseum. Og I kan se bag på den, der står 20-70 horsepower. Og det vil sige, at den trækker med 20 heste, og den har 70 heste på svinghjulet. Næste levende billede. Marshall & Sons fra 1923 tilhører Damtrumklubben. Ved styregrejen har vi Ben Delf, også kendt som Orø-kongen. Og ved rattet har vi Theodor. Damtrumklubben fik tromlen i 76, hvor vi satte den i stand, og den kørte i mange år, indtil vi opdagede nogle tæringer i røgkammeret, og at rørene skulle skiftes også. På det tidspunkt havde vi ikke så store muligheder, så den blev sat til siden til bedre tider. Og